Jeg skal ikke få det med, mand. Nej. Han piller sig. Hugo og Anders, de sagde jo aldrig, hvor det er dig. Så med det, bring it on! Det skal du nok! Luk øjnene, Thomas. Luk øjnene. Hold for vejret. Ikke i hovedet. Ikke i hovedet. Ned i bukserne. Ja. Vi... Ej, ikke ansigtet, Nick. Nej, vi kan aldrig finde på. Nu kommer de efter jer! Tag dem med! Tag dem med for helvede! Det er rigtigt! Nå, præcis! Hej! Ja, hej. Tak fordi I gad at komme! Hun er gået væk alle sammen og taget billeder og står helt alene. Jeg er alle væk. Jeg må for satan! Nå, der går det går. Nej. Ryk op for helvede! Det kilder! Jeg har fået mig lidt. Tag billeder. Er det ikke sådan, at jeg gør det her? Har du fået kastet noget på mig, Victoria? Har du fået kastet noget på mig? Mens jeg siger det, så får jeg bare lige ud.